grinede i kor med alle hofpigerne. Nej, det var heller ikke Baloo. Han er alt for... Jamen, kunne det ikke være Mowgli? Afbrød ånden næsten desperat, men prinsessen rystede bare på hovedet. Nej, han er mere som en lillebror for mig. Du kære prinsesse, hvem kan det dog være? Aldrig før er jeg blevet svigtet sådan af kærligheden, hulkede ånden trist og skjulte sit ansigt i sine hænder. Men med et rettede han så hurtigt op igen. Jeg har det, udbrød han med fornyet energi. Jeg må da bare spørge min skønne magiske veninde Mary Poppins. Og pludselig var prinsessens værelse blevet forvandlet til en gammel engelsk gade, og muntre toner kunne høres over det hele. Nummeret var slut. Ventede de alle i spænding, men ingen finurlig dame med paraply dukkede op, og prinsessen blev endnu en gang forladt af håb. Lige indtil en af hofpigerne kom med et forslag. Altså, jeg har engang hørt Peter Pan, I ved ham fra Ønskeø, sige noget om, at man bare skal tænke på det bedste, man ved. De kiggede alle på hende, og lidt genert begyndte prinsessen med sin fine stemme at synge. Sagde prinsessen med et suk. Jeg har altid syntes, at det var en smuk sang, men jeg tror bare ikke, at det virker lige nu. Hofpigerne og ånden blev ramt af en umådelig tristhed på vegne af prinsessen, og alle følte, de var forfærdeligt, det måtte være for Tutti ikke at kunne finde sin prins. Prinsessen sukkede dybt igen og sagde opgivende, men fast: han er jo måske min eneste ene. Men det går ikke, at jeg er ked af det resten af mit liv. Jeg er nødt til at komme videre, men han vil altid være i mit hjerte.
brød sammen i tårer. Åh, hvor er det dog smukt og trist. Kære prinsesse Tutti, hvor har jeg dog ondt af dig. Prinsessen gav ånden et trist smil. Det går nu nok, sagde hun. Jeg har jo alle mine hofpiger, og alle hofpigerne nikkede ivrigt. En af dem skyndte sig at sige, ja, det kan du tro. Vi vil altid være her for dig. Ånden snøftede højlydt og tryllede en serviet på størrelse med et lagen frem. Det er jeg altså ked af. Se bare på mig, sådan som jeg græder, når det nu er dig, der har det skidt. Prinsessen kunne ikke helt lade være med at rulle med øjnene af åndens melodrama, men hun prøvede stadig at opmuntre ham. Så, det skal nok gå. Men hør, sagde en af hofpigerne. Hvad er det for en lyd? Kan I også høre det? De stoppede alle op og lyttede intenst, og ganske rigtigt, der var en lyd i det fjerne, der langsomt blev højere og højere. Ånden var hurtigt på benene igen og havde store øjne. Det må jo være en tromme, som mine ører opfanger. Det har nu aldrig været mit yndlingsinstrument, men fair nok, der skal være plads til alle. Han håbede, at hans lille forsøg på humor ville have opmuntret prinsessen, men hun hørte slet ikke efter. Hun var løbet over til vinduet og stod som tryllebundet og kiggede ud. Prinsesse Tutti, er du okay? Forsøgte en af hofpigerne at spørge, men fik intet svar. Tutti, prinsesse! Pludselig gispede prinsessen højt og råbte, det er ham! Det er ham! Hun vendte sig om mod sine hofpiger, og ånden glædestår løbende ned ad kinderne. Åh, det er min prins, der går derude og spiller trumme. Han har fundet mig. Før ånden eller hofpigerne kunne nå at reagere, satte prinsessen i løb og forsvandt ud af slottet mod sin drømmefyr. Hofpigerne skyndte sig efter hende, smilende og glade på prinsessens vegne, mens ånden stod måbende tilbage og kiggede. Han fløj hen til vinduet og så ned mod gårdspladsen, hvor prinsessen kom løbende hen til trummedrengen. Endeligt, sagde han glad, da han så prinsessen omfavne sin dreng. Så lad det ske. Lad kærligheden endelig ske.